Åh ja, ej. Jo, det er altså hende, der går med træ, og det er jo mor Nunu. Nu vil jeg have. Det var altså godt, det vil hun have på sig. Ja. Så var det lige stillet sig op. Jeg synes, det er kærlighed. Ja, det er. Ej, nej. Ej! Hvorfor fik jeg ikke det? Bare være sådan lidt. Altså, de vejer jo kun 600-700 gram, når de bliver født. Ja. Og så går de første 3 måneder, og det er ligesom hundevalg. Så når der er de jo venter og blinde og pækøre, og der ligger de bare nede sammen med mor. Og så kommer der sådan små klumper ud, og det kan de ikke ret meget det første. Den er på siden. Øj! Lige ved at vende rigtigt til, at vi kan sætte en stjerne i. Så. Ja, lige præcis. Ej, hvor er det sjovt, at det er sådan en ting, for at man bare leger rundt med det. Ja.